Halløj. Og velkommen til endnu en vlog. I dag er jeg taget på kysten, nærmere betegnet fjorden. Limfjorden, nedad ved Skive, og nærmere betegnet endnu mere nu, Lundø, eller Lundø, som det hedder. Og det er ekstremt lavvand i dag, kan jeg se derude. Det er... Ja, og på den side, som jeg sidder på herovre nu, der er ikke så frygtelig meget gang i vinden, men det er faktisk ret hård både østen og nordøst vind i dag, kan jeg se. Så det er svært forhold. Så i dag har jeg allieret mig med to stænger. Både fluestang og min spændestang, og jeg har taget min UL spændestang med. Og det har jeg af den simple årsag. Jeg kan godt lide at gå og kaste fisk bare lige sådan 20-25 meter foran mig. Det er helt ekstremt lavvand herude i dag. Altså, jeg tror aldrig, jeg har set lavvand før. Men det er fedt, fordi så lærer man bare pladsen herom endnu bedre at kende. Og der hvor jeg er på Lundø, det er faktisk nede ved Sydtangen, sydspidsen, som man også kan kalde det for. Nede ved alle muslingebankerne og alle, hvad det hedder, ålegræsset og alt sådan noget. Så jeg håber på, at der er en lille havørred, eller faktisk en pæn stor havørred, der har lyst til at lege med mig. Men nu må vi se. Det første, der får et skud i hvert fald, det er min fluestang. Jeg har købt en spritny en, Grace GR 70 femdel Travel klasse 5, og så har jeg købt sådan en Lamson Liquid. Waterworks kommer den fra, også i en klasse 5. Det har jeg fået anbefalet af Michael på lystfisk.dk, som snart skal ud og lave noget video med igen. Det skulle bare være et helt fantastisk sæt, så jeg glæder mig helt vildt til at komme ud og prøve det og se, om det fungerer for mig. Jeg har selvfølgelig været super duper smart og har glemt min, min linekurv, så om det kommer til at lykkes for mig, det ved jeg ikke. Men lad os få kameraet på skulderen en gang til, og så ellers lad os komme sted. Jeg håber, I vil følge med her. Hej hej. Jamen, fluestangen, det fungerede ikke for mig lige nu. Jeg synes, især når jeg glemte min linekurve, det er kraftigt med smart kende. Nå, men sådan er det jo. Så jeg har rigget spændestangen til med en pattegris. Bum, for at se om de vil have nogle lidt mere lyserøde farver i stedet for. Og så ellers ud og prøve igen. Her kan man så faktisk direkte se, hvor lavvandet det er. Deroppe. Der ligger den der bramme af tang, som plejer at være højden på fjorden. Men det er lige der. Og det plejer sådan set kun at være heroppe, man kan gå. Så der er virkelig lavvand hernede der. Der er fisk. De stod i læ her omme bag ved øen. Fin lille fjordfisk. Rigtig, rigtig fin lille fjordfisk. Den gav lige et lille plask derovre, og så kastede jeg derud, bum, så er det. Så var den der. Lettere farvet lille havørred. Den får sin frihed igen. Den var der.
det var så dagens tur til Lundø. Det blæste fandme helt vildt. Men sådan det er jo. Det håber bare at påvirke mit fiskeri i den retning, at jeg fik kun en enkelt 8-måler. Men den er også virkelig, virkelig godt tilfreds med. Det var en dejlig, flot, skøn lille fisk at få lov til at fange på UL-pinden. Men så lærte jeg da også, at de spots heroppe i ekstrem lavvand og ekstrem østenvind, det er ikke verdens bedste. Men så lærer man jo altid noget, og det bliver vi jo ved med som mennesker igennem hele livet. Tak fordi I så med. Det var fedt, I gad at være med endnu en gang. Og jeg håber, at I går ind og trykker subscribe eller abonner på min YouTube-kanal, så I kan følge endnu mere med i sådan noget fiskeri som det her. Jeg er i hvert fald helt vildt glad for at vise det til jer. Så vi ses bare næste gang. Så hej hej.